185 kvadratmeter og en fuckfinger handler om udfordringen ved egenhændigt at give sig i kast med et større husprojekt. Helt på egne præmisser. En singer-songwriters univers. En særpræget families hverdag. Og et samarbejde på tværs af generationer. Tydelige kommentarer til det ordinære. Og så videre. Mit navn er Leo, og jeg er igangsætter af historien. Da jeg var 4 år gammel, mistede jeg min biologiske far. Og da jeg var 13 år, mistede jeg min mor. Derefter var jeg så alene med en stedfar, der døde efter flere års sygdom. Der var jeg 22. Han havde en beskeden købmandsbutik i en tid, hvor spejesild kom på tønder og blev solgt pakket ind i avispapir. Og fra jeg omkring de 15 år, blev det en del af min hverdag at pleje og hjælpe ham i en økonomisk virkelighed uden større overskud. Når ens familie består af en syg stedfar, bliver social resiliens eller tilpasningsevne uværlig af stor betydning for ens senere muligheder i tilværelsen. Med en noget apartet baggrund og få nære relationer at spejle mig i, har jeg tidlig i livet været nødsaget til at skabe mig min egen virkelighed. I forlængelse af en længere periode med manglende udfordringer, gik jeg i gang med at designe og fremstille en serie af elektriske guitarer. En proces, der indebar mange overvejelser og et større udviklingsarbejde. Herunder opfindelsen af en tonusplade. En indlejret aluminiumsplade, der blandt andet fungerer som tailpiece til fastgørelse af strengene, er med til at forbedre guitarens sustain og afskærme for elektronisk indstråling. Der er kommet det ud af det, som man i musikerkredse vil kalde en virkelig fed spade. Det er jo rigtig fint, men desværre har jeg altid været mere optaget af de kreative processer og gået død, når det er kommet til markedsføring og salgsarbejde. Med et byggeprojekt som hovedtema, forventes det måske nok, at man går direkte i flæsket på den del af fortællingen. Okay, det gør jeg så ikke, da der findes flere andre sider, jeg føler trang til at berøre. Vi har, og når jeg siger vi, mener jeg 4 voksne plus vores hund Monty Python, ikke været bange for at gå utraditionelle veje, og skide på det perfekte og veletablerede kønsløse. Der er ikke skrevet ret mange sange, bortset fra lige den, der kommer her, om noget så væsentligt som os alle sammens kreditkort.
Centrum for livet, som det leves her, er et roligt villaområde. Med en forankring på hver sin side af Skalborg Jernbanestation. Kun 4-5 minutters kørsel fra Aalborg Centrum. Med let adgang til tog og bus, motorvejsindflætninger, gode stisystemer og grønne områder. Kort sagt, et trafikalt smørhul. Udover den lidt lumre aktivitet, vi kan se her, er forudsætningen for et liv vand. Og det skal håndteres både når det kommer og når det går. Og specielt den måde, vi tager afsked med vores spildevand på, bliver der nu offeret særlig opmærksomhed. Hele området skal separat kloakeres. Vi er i starten af en proces, der det næste års tid kommer til at give larm og vibrationer fra store, dansende entreprenørmaskiner på et niveau, det bliver mere end svært at abstrahere fra. Hele dette hurlumhej er afledt af, at det samlede kloakerede areal i Danmark i dag udgør 250.000 hektar, svarende til ca. 6% af landets samlede areal. Flere og flere voldsomme skybrud og en stadig voksende opgave med rensning af spildevand. Noget af det mere specielle er en midlertidig grundvandssænk. Lange rør mosnes godt ned i undergrunden i de enkelte villaers forhaver, og derefter pumpes grundvand op. Så bankes der spundsvægge ned, og med dem på plads graves der herefter visse steder helt ned i 7 meters dybde. Alt overfladevand fra tage og fixerede pladser skal have deres egen tilkobling til en fin ny parallel rørledning. Med mindre man der ikke alternativt vælger at lede regnvandet ud på egen grund. Inden for en overskuelig fremtid skal vi tage stilling til, hvad vi har tænkt os at gøre på egen matrikel. En tilkobling til den kommunale rørledning blev blandt andet betyde en større indkørsel bestående af kretaprins, der er et 10-15 cm tykt lag jernarmeret beton, som det kendes fra flere tankstationer, der brejes op for senere igen at blive reetableret. Det ville være det rene idioti og spild af mange penge. Så som den eneste forstandige løsning vælger vi at etablere egen privat rørledning med fremløb til en mindre biotop i baghaven. En havedam med guldfisk og visuel herlighedsværdi. Men tilsyneladende er det ikke en løsning, der er ret mange andre, der vælger, på trods af de indlysende fordele. Vi er her i 2016. Og Kasper, som er familiens ældste søn, køber et godt beliggende hus, der kræver lidt opmærksomhed. Lige over for Skalborg station på den modsatte side af jernbanen, og mindre end 100 meter fra det barndomshjem, hvor han sammen med sin lillebror Miki er vokset op, og hvor vi som hans forældre stadig bor. Thank you.
Efter et par år med et uddannelsesforløb som fotojournalist, dropper han ud og har efterfølgende gået lidt alternative veje. Nu er han så blevet husejer, og for at få det hele til at løbe rundt, er det nødvendigt at renovere det nyerhvervede hus med nogle gode udlejningsværelser som base for et bofællesskab med unge studerende. Det har forløbet rigtig fint, og på et beskeden budget har han sammen med sin familie og sporadisk hjælp fra et par venner bevist, at man kan nå rigtig langt med opfindsomhed og egne færdigheder. Frigjort fra andre aktørers overflødige fedtlag. Der er nu gået under 2 år, og tanken om at lave en relativt stor tilbygning er lige så stille modnet og fylder nu mere og mere i bevidsthed. Det virker naturligvis inspirerende, og forestillingen om, hvad det vil kunne blive til, har da heller ikke stået på pause, selvom den mørke tids vinterlige tristesse er blevet afløst af en 7-dages tur til Hurghada i Egypten, med fokus på så meget andet. Der er mange elementer, der har haft tid til at modnes, og hjemme igen i starten af januar koncentrerer vi os om at få forventningsafstemt de forskellige ønsker med det realistiske. Nu beslutningen er konfirmeret, er det tid for tegnearbejdet. Der er enighed om, at det skal være et træhus af flere grunde. Træhuse har generelt en god og varm atmosfære, høj isoleringsværdi, er bæredygtige, og derfor uden at de mere fleksible at opføre, end et hus af mursten og beton. Sæsonerne skifter, og hen over foråret 2019 står der vand i toppen af hver eneste lygtepæl over hele landet. Samtidig i den lidt mindre alvorlige afdeling bliver der i Aalborg tid for Nordeuropas største karneval. Et orgie i druk, fest og farver. Deres præbeobligation er udtrykt. De modtager 1.000 kroner fra banken. Åh, jeg mister tak. Jamen, det kommer. Det var så let. Ja. Så. Det er fandme med støv. Der har gennem hele processen været mange tanker at tumle med, æstetiske og funktionelle overvejelser, og så endelig anskueliggørelse af det hele i plantegninger og beskrivelser over for kommunen. Her har det ikke været nok bare lige at krasse nogle løse streger ned på en dækkeserviet, og så forvente, at det skulle være tilstrækkeligt. En langsommelig proces var gået i gang, og efter en del korrespondance frem og tilbage med de bevilgende myndigheder, var byggetilladelsen endelig i hus. Yes, Miki! Med et fast arbejde, en velafbalanceret økonomi, hvor i blandt andet indgår en fast indtægt,
og Kaspers første træ og stadig på matriklen boende lejere, et fornuftigt budget og en byggetilladelse i hånden, var det så tid at holde et møde med Kaspers bankrådgiver. Kasper og jeg, som hans far, mødte selvsikre op i banken med en detaljeret beskrivelse af projektet, med udregninger af materialepriser helt ned i den mindste detalje. Damspærer, VVS-fittings, elarbejde, kloakarbejde, skruer, beslag, køkkenelementer, udsugning, tagelementer, toiletter, sokkel, beton, isolering osv. osv. I alt 7 tætskrevne A4 regneark med oplistede materialepriser og et præsentationsmateriale på i alt 8 sider i A3-format med tegninger, billeder og tanker. I banken blev budt på kaffe, en lille småkage og en stol hver lige over for bankrådgiveren på den anden side af det anonyme konferencebord. Han gennemgik materialet sammen med os, og da vi meldte ud som en slags trumfkort, at vi var overbevist om, at vi kunne opføre de 185 kvadratmeter for under 1 million kroner, alt inklusiv, var hans bemærkning, at det havde han godt nok aldrig hørt om før. Det var blevet en juni, og min kone Hanne og jeg havde i stedet for en dyr og forudsigelig sommerferie besluttet os for et 7-dages ophold på Engelsholm Højskole. En af dagene hen under aften ringede Kasper, at nu havde han hørt fra banken. Desværre. De ville ikke låne ham til en byggekredit. Blandt andet med den begrundelse, at ingen af os er håndværker, at Kaspers faste løn er for lille, og man ikke tror på projektet. Nå, det var en kold klud i hovedet. På højskolen var der opstået et lille hyggeband med mig som forsanger, og It Feels Like Rain virkede pludselig særdeles vedkommende. Senere kom Hey Joe på programmet og omformulerede til Hey Leo, where are you going with that gun in your hand? Og noget med, at jeg var på vej til at skyde en bankrådgiver. Fra finansiel side kunne man åbenbart ikke forholde sig til, at jeg tidligere i livet havde bygget en større båd, arbejdet freelance for en tømrer, designet og udviklet en produktion af elektriske guitarer, tegnet og udført en større ombygning af både vores helårshus og sommerhus. Min kone Hanne og jeg så hinanden rigtig dybt i øjnene. Kasper selv kunne skrabe omkring 100.000 kroner sammen, og vi med lidt god vilje omkring en halv million. Blandt andet ved hjælp af et overskud fra et tidligere salg af vores helt specielle sommerhus. Et sommerhus, som gennem årene havde taget form af min noget kringlede hjerne. Og ud fra præmissen, det skal helst ikke ligne noget, end hvilket som helst anden kunne have fundet på. Hjemme igen spurgte vi os selv, om hvad vi skulle stille op i et system, hvor der tilsyneladende kun er plads til det ordinære. Skulle vi opgive en gylden mulighed og bare kaste sømpistolen i ringen? Ej, fandme nej. Okay, når du fornemmer, at der er begyndt at trænge vand ind i toppen af dine gummistøvler, er det nok ved at være på tide at finde et andet sted at stå. Kan det ikke være anderledes, så klarer vi den sgu nok alligevel. Nu rejser vi os op og ser positivt på den nye virkelighed, hvor der ikke er plads til uovervejet indkøb og kortsigtet frugt. Kom ind. Hvad vi for øvrigt heller aldrig har haft for vane. Hanne og jeg er økonomisk bevidste, for slet ikke at tale om vores to sønner, Miki og Kasper. De to drenge reflekterer mere end grundigt over hver eneste udskrivning, og man kan ligefrem se smerten i deres øjne hver gang. De er nødt til at pumpe ud til noget, de ikke føler, de høster absolut fuld valuta for. Så har vi taget den her linje her. Det er så det punkt, vi har herhen. Derfra skal vi så måle 50 cm ind. Vi går i gang med det praktiske og starter med at rydde grunden, så vi kan komme til. Fjerner fliser og fælder et stort stykke hæk bestående af hasselnødtræer og sætter midlertidige markeringspæle op under hensyntagen til et gammelt æbletræ.
vi se, om vi får lavet de der niveauer, for det målt op rundt. Det gør vi ved hjælp af en colaflaske og så en gammel dunk, hvor der har været gødning i. Og så en slange, vi forbinder de to med, og så hælder vi vand i, så lidt vi lærer det i, sådan så vi kan se højden. Selvfølgelig vil vi lave det meste selv, men der findes arbejde, som det ville være direkte idiotisk at bruge sine egne kræfter på. Blandt andet at lave et hul i den 300 mm tykke sokkel på det bestående hus, hvor fjernvarmen skal føres igennem ud til det nye hus. Og så selvfølgelig udgravning og bortkørsel af adskillige kubikmeter jord og efterfølgende opfyldning af sand til sandpude, stamping med pladevibrator med videre. På de her områder hyrer vi folk med den nødvendige ekspertise og en maskinpark. For øvrigt til en meget rimelig pris. Efter sandpuden er blevet lagt, får vi sat galger op. Ikke til bankrådgiveren, men til at spænde snore ud til markering af grundplanens yderpunkter. Og lave krydsmålinger for at sikre os, at det bliver en retvinklet trekant som udgangspunkt. Er lige med? Se, Janne. Kvadratruden. Nu tager vi og måler over her. Jeg kommer. Ja. Vi har været afsted med traileren og hentet 25 meter fjernvarmerør til nedgravning. Det er på ingen måde en fleksibel størrelse. Kloakarbejdet har vi udliciteret til en med licitation, og det forløber problemfrit. I modsætning til det fordømte fjernvarmerør, der udfordrer os på fysikken. Nu er vi klar til at modtage sokkelelementer og isoleringsplader. En fyldig forsendelse, der tager godt op med plads. Vi begynder så småt med placering af sokkelelementerne, men løber ind i dårligt vejr med regn og rusk, og må holde inde for en tid. Vi går fremad. Det er kun vejret, der holder sig. Ja. Sådan er det. Sådan er det.
Det er det eneste, der kan stoppe os. Det er vejret. Ja, altså. Banken formodede det ikke. Under arbejdet med udlægning af isolering til gulv, får vi en fornemmelse af, at ting tager tid. Og det er ikke bare et lille lystvis, vi er i gang med. Planen hedder, at sokkel, kloak, gulv med gulvvarme osv. skal være færdig i løbet af efteråret. Vi har valgt at lave soklen ud fra et system, der hedder en F-sokkel på en sandpude. Selve sokkeldelen består af formstøbt polystyren, armeret og fyldt op med beton, og et gulv med 300 mm polystyrenplader, toppet med 100 mm armeret beton som dæk. Det er ikke billigere end en traditionel sokkel med en 90 cm dyb rende, fyldt op med beton, men det har en række fordele. Blandt andet er det ikke nær så tungt at arbejde med, og så er den færdige isoleringsværdi meget lav. Der skal ikke være gulvvarme, fordi det bliver et visuelt rum, og det er det teknikrum. Og det er her, alle de der slanger, de skal samles. Vi skal have udlagt PEX-gulvvarmerør med en diameter 20 mm. Det kommer i ruller på 240 meter, og med mit utålmodige temperament giver jeg mig i kast med projekt gulvvarme. Det går af helvede til, og jeg ender op med en stor gang gulvslangespaghetti i min egen lille cirkusforestilling. Det skal være slut med ene mand at jonglere med slanger. Ved næste opvisning får jeg brug for en assistent, og det bliver Hanne. Nu er der gjort klar til at støbe betondæk og sokkel, og vi har hyret entreprenøren fra det tidligere gravearbejde, Søren og hans makker, til at hjælpe til. Her står vi så i mørket klokken 7 om morgenen, i øsende regnvejr og venter på en betonkanon. Jeg har lavet en beregning, der siger 14 kubikmeter beton, men for en sikkerheds skyld har vi bestilt 15 kubikmeter. Nu er det lidt svært at kontrollere, men her og nu står vi og mangler 2 kubikmeter for at kunne få støbt færdig. Chaufføren virker ligeglad, mens entreprenøren Søren heldigvis er en mere hjælpsom natur og skaffer en alternativ leverance. Der er gået et par uger uden videre aktivitet, men i dag har vi lejet en betonsliber, så vi kan få betondækket gjort så jævnt som muligt. Så kan det være klar til, at vi går videre med byggeriet en gang til foråret. Vi skal få det, der hedder kroneaktioner. Hvad hedder det? Kroneaktioner. Nå. Det der, jeg har vundet en aktion på to stilaser. To store rullestilaser. Det? Ja. Jeg tror ikke bare lige, at jeg skal stå ud her og så kigge på den. Jo, jeg skal lige orientere mig. Hej. Hej. Du har sådan en her. Ja. Yes. Ved du hvad, de står herinde bagved? Ja. Okay. Det er, hvad du har. Det er det. Det er det. Det er det. Det er det. Ja, sådan. Frygtede, at jeg skulle til at afmontere det hernede selv. Ja, jeg havde også allerede fået ondt i ryggen, bare ved tanken. Ja, det havde jeg virkelig dårligt med. Så nu behøver vi ikke tage de smertestillende lever? Nej, det behøver vi ikke. Nej. Der fandtes andre metoder. Det er kokain og alt muligt, som stilladsarbejder. Jeg har hørt nogle stilladsarbejdere, ja. Hvad har du hørt? Jeg har hørt, at nogle stilladsarbejdere er på coke og alt muligt. Ja, det behøver vi ikke. Du kan nøjes med en cola. Ja, en cola. December dag.
vej til højre og følge GL Visborgvej. Ja. Kan du finde ud af det? Det tror jeg godt, jeg magter. Det er ikke den helt store intellektuelle udfordring. Nej. Hej Henrik. Hej Henrik. Hej. Glædelig jul. Glædelig jul. Skal vi lave noget? Du skal lave noget, du. Skal vi lave noget? Den er top. Det gør jeg. Hej søster. Hej Henrik. Det er blevet jul, og byggeprojektet er sat på pause indtil foråret. Så i stedet for at tænke byggeri, tillader vi os at koncentrere os om julens glæder og syndige kalorieindtag. Ja, det er godt. Hej, hej. Mens andre hygger sig ved juletid, er Anders parat til en snibboldstrid. Er der nogen, der vil komme og hjælpe? Ja. Hæld brune kartofler heroppe i. Jamen det ved jeg heller ikke, men det er der nogen, der gør. Hvad værst? Ja, jeg læste, det var en eller anden ung studerende fra, hvor skal du sige, fra London. Som havde spist dansk julefrokost. Jeg vil sige, for grat det perverst. Jeg vil ikke sige, kartofler og sukker perverst. Nej, det kan man ikke. Nej, men altså, hvad sagde hun så? Det var ham. Hvad sagde han? Han synes, det var skide fedt med de danske julefrokoster. Fordi det kendte de ikke derovre. Og det var sådan en rigtig god mulighed for mig, som at lære nogen at kende på arbejdet og den slags. Det er en brødkasse. Det er lige det, jeg har brug for. Jeg skal lige over på din reol over til mig. Ja, tak. Vi har nogle brugende. Ja, sardiner! Ej, helvede, Leo! Nej! Hold kæft, der er for en formue her. Okay, der er mange. Det er sgu da en fed indpakning, altså. Ja, de er altså, det er årgangssardiner. Ja, det er ikke noget, det hedder. Ja, det er det sgu. Hvorfor? Årgangssardiner. Ja. Det ligner sådan. Fra Kaspers Lejers forældre. Det er altså i Spanien. I Spanien? Ja. Ej, og se de fede ud. Hold da op, Leo. Det er altså flot, hva'? Er det kramp? Kramp er du sindssygt. De pisse dyr. Det er ligesom årgangssvin. Nå, ja. Ja, det er det. Hvor stor forskel er der på sådan noget skød? Så ja, jamen, der kan være stor forskel, tror jeg. Okay. Verden ifølge humaniora. Ja. Den skal da nok... Der er knap et tykke igennem. Det er sgu da virkelig flot indbundet i hvert fald. Men er det ikke lige noget for dig, Mie? Jo, altså det er jo... På et tidspunkt må det være nok med julesange. Og tid for at bevæge sig over en helt anden boldgade. For eksempel med noget, der forholder sig til menneskelig selvtilstrækkelighed. I form af en sang, jeg selv skrev for mere end 35 år siden. Løse rammer. Narkisos, hvad så med det hjerte? Du har smidt til tørre i klosettets kolde vand.